Kørskan. Husk nu, at du trykker ned i gearet, for ellers er det klik, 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 klik. Det er fordi, du de bæreste gear er for langt nede, skal. Ikke særlig cykelvenlige sten. Jeg siger ikke særlig cykelvenlige sten. Den her? Nej, de der sten, man kørte op af der. Den har en pause. Nå, hvad godt skal. Så kører vi for. Ja, det er godt. Det er også meget kørt langt, ikke?